det at være højskolelærer er jo et hyggeligt job, men det er det bare ikke længere. Jeg synes virkelig, det har været ubehageligt at være her på skolen. Så jeg har faktisk ikke psyken til det. Jeg er ikke stamina. Jeg har det ikke så godt for tiden. Altså, jeg var nødt til at lige komme væk, og i Stavanger, der var ikke nogen, jeg kendte. Jeg har i mange år været tryg her på skolen, men det er jeg ikke længere. I've heard about you. Intro, jeg lavede om Gaffens historie, og hvor vigtig den var. Og en gang så havde man den i en lille boks, man havde sin egen personlige gaffel. Jeg tror, der er nogen, der har fået sådan et distanceret forhold til de materielle ting. For eksempel gaffel, at man bare ligger den hvor som helst. Det er et problem. Vi har ligesom en tilbagevendende sag i værkstedet med ukendte personer, mørkeklædte personer, vil jeg tro, der til brug af værkstedet og ligesom spreder sådan noget mærkeligt støv overalt. Det er påviskelige støv, hva'? Støvet er sådan brunt, og det er utroligt giftigt. Vi tror, efter at have taget prøver, at det stammer fra MDF. MDF er limtræ, hvor det er limen, der limer træsmuldret sammen. Det er virkelig giftigt at indånde. Og efter at have taget prøver, må vi konkludere, at det er nok MDF-træ. Okay. Jeg synes, folk de kan sådan udtale mit navn rigtigt her på det seneste. Og jeg ved ikke lige helt, hver gang, hvis jeg skal sige Hakan, så siger det bare Hakan-agtigt. Og så tænker jeg, okay, hvad sker det her? Så folk har været meget smilende over for mig. De plejer ikke at være. Folk plejer altid at se sure ud eller trist ud. Og selv på en mandag klokken lort om morgenen, der kan de være glade og grine. Det synes jeg bare lidt underligt. Ja. Altså for eksempel, når jeg bevæger mig gennem elevstuen, ind til hjemserummet, eller ude på opgangen, så er der løbende primært kopper. Primært på vand? Ja. Der kan også være bestiktallerkener, ja, som sådan bare er blevet forladt og står som et gerningsbevis. Ja. Folk er begyndt med at mobbe mig og kalde mig for Hassan.
jeg vil sige, det er vildt, vildt skuffende, at Nikolaj, han kan sætte to S'er på, i stedet for bare et K. Altså, det er nemmere at sætte et K, end to S'er. To S'er, det tager lidt mere tid at skrive to S'er, end bare et K. Helt sikkert. Du tror ikke, at det har noget med saken at gøre? At det var bevidst? Det er 100% bevidst. Det var 100% bevidst. Mm. Mm. Fordi at det er, altså, jeg ved ikke, hvordan Nikolaj kunne finde på det. Jeg synes, det er... Det er jo en konspiration i sig selv. Og det er en hvad? En konspiration. Lige præcis. Frygt. Altså jeg husker natten før skolen, det man siger for stillet før stormen, der var jeg rigtig, rigtig nervøs. Så jeg kom for sent til morgensamlingen ved Vilje, for ikke at kigge på Nikolaj i øjnene. For at han skuffede mig så meget, og jeg vidste, at folk nu begyndte ved at kalde mig for Hassan. Jeg hørte det jo ud fra mine kilder. Da jeg så det på Facebook, så var jeg lynhurtigt til at undersøge sagen og tog nogle elever her på skolen til afhøring i himmelrummet. Du kørte din egen politisak? Det er lige præcis det, jeg gjorde. Ja. Jeg fandt lidt ud af, at det var... Altså, alt pegede mod Nikolaj, må man sige. Jeg mistænkte før i starten, jeg troede, det ville være Mikkel, og så senere troede jeg, det ville være, hvad den hedder, Bjørn. Mm. Og havde også lidt fornemmelse af, at Jean-Philippe skulle finde på det. Mm. Men så fandt jeg så ud af, at andre kilder, at det er ikke i virkeligheden slet ikke dem. Og jeg synes, Nikolaj lige skal kigge sig selv i spejlet og gå sådan rigtig tæt op af spejlet og sige, hey, det var mig, der gjorde det. Og når han har gjort det, når han er bekræftet for sig selv, det er mig, der kaldte Hakan for Hassan. Så skal han komme og sige til mig, Hakan, du hedder ikke Hassan. Du hedder Hakan. Hele denne saken med flygelet stammer jo tilbake til sist semester, hvor en eldre elev bet seg merke i et som sto på flygelet. Jeg falt flere ganger i bakken før det ble begravet. Vi trodde alle det var et fake, men det viste seg så å være et ekte. Nå som det er nytt semester, ligger kranet fortsatt begravet, og det er ikke til å unngå å bite merke i at alt som denne saken dreier seg om har skjedd etter at kranet er vekk. Og nå skal flygelet også bort. Det skal bort fra høyskolen, som også er svært, svært mistenkelig. Jeg tenker på dette med... lim. Limpartikler og bomber. MTF, som vi alle... kjenner. M kan jo også stå for mother. Og hva blir alle skip laget av? Jo, trær. Og alle trær, altså alle skip som er laget av trær, har jo kvinnelige navn. Jeg sitter og tenker på disse bombene vi har nå på Gullbergsgata. Her er det to steder hvor LTF, den kjente banden på Nørrebro, har kvarter. De har en godteributikk, rart nok. Og de har et vietnamesisk sted. Det er ikke tilfeldig. Det er ikke tilfeldig. Og dette med skipen MTF, Mother, og at alle skip er laget av trær. Og trær er jo det man lager dette limtingene av. Ikke sant? Støv, ikke sant? Kvae, før så brukte man kvae som tyggis. Det som går tilbake igjen til godteributikken til LTF og MTF igjen med bomben. At Edward Snowden ble bannlyst fra USA på grunn av sin NSA-ting. Det hadde ingenting med det å gjøre. Det hadde kun dette med at
han kom nær denne saken. Og se på han nå. Hvor han? Han råtner vekk i Moskva. Han er statsløs. Moskva? Moskva. Kvare, og hva er kvare i trær? Lim! Mm-hmm. Lim! Jeg sitter også overfor en hvit varebil med skriften Lips 84. Ja. Lips er jo noe man bruker når man snakker, men også noe man bruker til å uttale ordet lim. Ja. 84, tallet 8 er evighetstegnets tegn, og 4 opp ned blir en H, som er hus, som i Borups høyskole, det var hele scenariet. Jo, han Borups, eller Borups hus, som det også er kjent. Sånn. Rædsel eller frygt? Ja. Jo. Altså sådan forstået, at jeg kan da godt være i tvivl om, om hvordan tingene forstås og opfattes, eller ikke forstås og ikke opfattes. Ja. Og sådan i forhold til, hvor meget man, der må jo være nogen, der har sat de der tallerkener og glas og forladt dem. Hvad man sådan sætter af ting rundt omkring i, i verden, og bare forlader det. Men du har ingen specifikke navn? Det kan jeg ikke udtale mig om. Nej. Det er klart, der er nødt til at være en vis diskretion. Ja. Vil du kunne sende det til mig krypteret? Krypteret? Kan du se en gang, om jeg kan finde ud af, hvordan man gør? Det ved jeg ikke. Det tror jeg faktisk ikke, at jeg tør. Nej. Eftersom at det hele er overvåget, og, og nogen kan se med, hvis de er kløgtige nok. Og der er garanteret nogle nørdelever, som ikke laver andet end at sidde og se på krypterede mails. Nej. Om service, der er forladt. Ja. Så det tror jeg faktisk ikke. Jeg vil jo gerne hjælpe. Så jeg har haft nogle aftener, hvor jeg er blevet på skolen og gemt mig og holdt øje med godt. Man føler jo altid en frygt, når der kommer noget, som på den her måde er ubehageligt. Altså, det er jo ikke været sjovt for nogen. Det som foregår, og når man ser det let i stillet op af mistænkt, så kan man ikke undgå at ligesom gå og tænke over, hvad sker der egentlig i verden, og hvad sker der. Jeg tror altså, det er bedellers. Hver dag så tager jeg ligesom sit grønne sæt på, og sit grønne cykelhjelm på, og sin cykelshorts. Og så går han ud til sin cykel, og så kører han ligesom rundt om bygningen. Så sniger han sig ind af vinduet, og så kommer han tilbage på skolen. Og så har været i et hårdt miljø, at han har lavet noget fransk rap om det at være pedel. Og så ved jeg, at han har glædet sig til, at Kit skulle komme. Mm-hmm. Og at hans favoritsang er en dansk kunstner, som hedder Joey Moe, som hedder Jeg har lige tjent en million. Fordi jeg har jo ikke set Geo hjælpe til med noget før. Altså, men så pludselig, så er det meget vigtigt for ham, men det er vand. Ja, jeg har haft ham, hvor han skulle være dagens elev, og så spurgte han mig, hvordan man var det. Han har simpelthen ikke prøvet at være dagens elev, han har ikke før ligesom, taget ansvar på den måde. Det var også derfor, det var så mærkeligt for mig, han gik så meget op i det vand. Ja, han har gået et helt år. Ja, det er veldig mærkeligt. Jamen, det er meget mærkeligt. Jeg har ikke husket den rigtig sånn, men slett ikke ligner på den samme måten. Nei. Og de kan derfor, altså at de gjør det her av opprør, for å vil ha oppmerksomhet. Det andre kan være at de går sammen. Jeg har også sett Pedell bruke løper hjemme fra skolen. Jeg bruker en hel del masse vøy. Han går meget vøy. Og det gjerne linker dem sammen i familien. Ja, og han siger altid, at han ikke bruger bøj. Men det gør han. Hvilke møder? Ja, jeg er lige ved at prøve at finde en, vi kan bruge her. Skal det bare have? Hvad sker der? Fuck, det var sygt, det der så.